Jeg står her ved siden af vores Cheer-Up, som er sat på en stander. Den kan man også virkemontere. Den består af 11 aluminiums tonerør. Musikinstrumentet her, den er stemt pentatonisk, og det vil sige, at det er hele toner. Vi har simpelthen udladt nogle toner, sådan at det lyder harmonisk lige meget, om du måske aldrig nogensinde har spillet før. Den kan selvfølgelig bruges både for sjov, men også inden for rehabilitering. Det der sker, det er faktisk, når man selv begynder at spille på instrumentet, så går det egentlig hen og aktiverer begge hjernehalvdele. Simpelthen tonerne, der aktiverer begge hjernehalvdele i hjernen. Hvis du som står og lytter til instrumentet, så er det sådan set kun den ene hjernehalvdel. Så derfor så er det vigtigt, at man også spiller selv. Musikinstrumentet er let at komme til, også selvom man sidder i en kørestol. Jeg vil lige prøve at vise, hvordan at man kan spille på instrumentet. Der kan du høre, hvor let det egentlig er. Det kræver ingen erfaring at spille på vores musikinstrument.